analyse af H.C. Andersen oplæsningskonkurrence 2014, Camilla Trøsborg, og det er Helena og Sheila. Og vi starter med tempoet. Der synes vi, hun har et rigtig fint tempo, og hun varierer tempoet godt mellem sneglen og rosenhækken. Og ved sneglen der er tempoet lidt hurtigere, men hun formår stadig at gøre det forståeligt. Hun er rigtig god til at tilpasse sig sit tempo til tekstens tempo. Hun laver forskellige længder af pauser alt efter teksten, og hun er rigtig god til at bruge pauserne ved afsnittene, sådan så lytteren er forberedt på, at der sker noget nyt. Derudover har hun også en rigtig god frasering. Hendes styrke den varierer hun fint, og det er tydeligt at høre forskellen mellem sneglen og rosenhækken. Hendes tryk er også rigtig fint, det er dog kun ved sneglen, men der bruger hun det godt og de passende steder. Hendes melodi, den holder hun, så sætningen stadig er tydelig til sidst. Hun veksler mellem både det lyse og det dybe toneleje, og via sit leje har hun valgt at gøre sneglen til en mand og hækken til en kvinde. Hendes artikulation er også rigtig fint, og hun taler både rigtig tydeligt og korrekt. Vi vil lige komme lidt ind på de ting, hun kan gøre bedre. Hun bruger for meget styrkeforskel ved sneglen og rosenhækken. Styrken er meget høj ved sneglen, og så lav ved rosenhækken, det kan være svært at høre. Trykket er på grænsen til at virke anstrengende ved sneglen, og næsten manglende tryk ved hækken. Kombinationen af den store styrke og trykforskel, samt det, at hun kan teksten udenad, kan det virke for meget, som om hun er i gang med en monolog i et dramastykke. Afslutningen vil sige alt i alt en god oplæsning, hvor hun formår at leve sig ind i teksten, og det er tydeligt, at hun har analyseret den grundigt. Hun gør det spændende og fanger lytterne på en god måde, og hun er let forståelig.